Hello, everybody. What's up? This is Kid PvP. Ja, det gør du bare. Hvis du bruger en monitor, ikke? Kan en monitor ikke godt filme dig? En monitor? En monitor. Hedder det ikke en monitor? Jo, en monitor. Jeg tænkte lige. Jo, det burde den godt kunne. Den der. Rediger scene. Cisco Minecraft. Kid PvP. Position. Flyt til toppen. Det kan den heller ikke. Jesus Christ. Hvordan filmer du det? Med game capture. Jamen det virker ikke på min. Det er fuldstændig broken shit. Counter-Strike Global Offensive. Game capture. Sæt til. Pro stream. Nothing. Ja, men så gå ind på Counter-Strike. Indtil du har fået billede på dit skærm. Og der skal stadig ikke noget. Så tryk Windows-knap. Så kan du se billeder. Nej, det kan jeg ikke. Det er derfor min game capture er fuldstændig broken. Og jeg har optaget noget mærkeligt nu. Nå, lige meget. Så tror jeg optager med fraps. Det kan fandme være det. Har du fraps? Ja. Jeg har ikke købt det her. Så har du lige stået indrømmet på YouTube. Helt ærligt. Mm. Den virker fraps nu heller ikke. Hvorfor skal alting være så fucking pessimistisk overfor mig? Det er da helt vildt. Det er ikke mit held i dag. Du kan jo bare bruge Windows Capture. Windows Capture? Ja. Altså inde på Eller Windows Capture. Nej, men det er kun hvis du kører du Windows. Jamen, det kan du også inde på OBS. Ja, nemlig. Men jeg kan ikke gøre det større end i OBS. Jo, du kan bare gå ind i redigere scene. Det virker ikke. Jeg prøvede lige. Din computer er broken. Det er OBS, der er broken. Det er din computer. Jeg har opdateret også OBS. Har du gjort det? Nej. Jeg tror, det er det. Men hvis jeg så tager den der Windows capture, ikke? Jeg prøver lige at spille ud af det her. Jeg glemte lige, at jeg var terrorister. Men man kan jo ikke gøre den større på min skærm. Det er det, jeg mener. Altså, hvordan jeg skal spille den. Det bliver fucking lille skærm, hvis jeg skal spille ud. Nå ja, sådan der. Nå ja, det var det, du mente. Min skærm, den bliver fucking lille. Hvordan du har lavet lille? Fuldskærm i vinduet, ja tak. Jeg vidste, fordi det stod der jo ikke fra starten. Jeg kunne, hvis man kom til at presse kontrol, ikke? Mm. Jeg har slet ikke lige siddet og nørdet det fuldstændig og fået 200 kills. Jeg er kommet op på 55. Men jeg optager 14 minutter endnu. Så ringer jeg til min oldemor. Så, what the fuck? Der er en halv time minut til spillet stopper. Jeg har kun fået én ting i en bane før. Det var en case.
Men vil du gerne have den der... kunne du godt tænke dig den der håndpistol? Ja, det har jeg åbnet i den der Phoenix case. Ja, det kunne jeg godt. Lol, nu kører det faktisk i en window. På fuld skærm. Ja, og så vil min OBS ikke virke. Virkelig, ej, jeg får stress. Alt hader mig. Jeg skød dig! Igennem togen! Hvad er med en moddy, der virker det så? Nej. En moddy, der virker heller ikke. Christoffer, hjælp mig. Jeg har en idé. Hvad? Hvad hvis jeg sender en kopi af min OBS hen til dig? Jeg tror ikke, det vil virke. Det ville jo være fuldstændig åndssvagt, hvis det virker. Jeg tror, jeg er i gang med at sende den. Er du? Prøv at tænke på, hvis det virkede. Men min OBS bugger ikke. Gørs der? Ja. Nå, okay. Det er på grund af, at den sagde Skype-lyd. Så jeg tænkte lige, der var sket noget. Og så døde jeg imens af ild. Det er løgn, jeg kan ikke åbne den. Den siger, jeg skal bruge en bestemt app for at åbne den. Der! Jeg skød faktisk ikke. Der! Jeg tænkte bare, der må være en, der går igennem døren. Og det var der. Prøv at tænke på, hvis der var en, der fik headshot, for eksempel på mig, så gik jeg ind og redigerede i lydene, sådan sagde, headshot for you. Eller headshot on you. Headshot unusable. Boom! Boom! Pis! Det går dårligt lige nu. Men jeg ligger nummer 2 på ranglisten. Nå, den anden dårligste. Jeg tror, du med den anden bedste. Jeg tror ikke, jeg skal være der mere. Jeg tror, jeg går ned ved porten. Det er svært, når der er tog. Kan jeg ikke bare sprøjte ild på? Ild! Boom!
Kunne røg ikke forbydes på den her server? Det var da hele tiden. Jeg var inde i deres spawn, og der var ingen, der lagde mærke til mig. Jeg kan ikke finde at spille nu. Har du ikke set bare? Har du ikke set far? Er du ikke set for? Det er i hvert fald ikke sådan, det er bare. Hvorfor du står bare midt ude i det åbne og bare... Var det dig, der stod og skød på mig? Nej. Jeg er til West. No. Racist! Ej, kyllingerne er kommet tilbage. Jeg kan godt lide at skød en kylling, og så sagde han, nice shooting. Var det ikke på grund af, at det var en af de der store? Nej, det var bare normalt. Okay, det sagde han ikke, og jeg no-scopede en. I første skud. Okay, jeg kan ikke spille mere, fordi jeg bare har rated så meget over mit OBS. Hvor er der? Jeg er krydsyg, du. Nej. Ej, jeg røg ud af ranglisten. Jeg har kun skudt 62. Jeg tror faktisk ikke det. Jeg tror bare slet ikke mit spil vil optage Counter-Strike Source. Nej, Source. Logo. Fordi at hver gang det er, jamen jeg kan spille det i en monitor, og det bliver rigtig shitty. Det bliver virkelig shitty. Det duer simpelthen ikke. Jesus Christ, det der OBS hader mig. Hvis det virker nu med game capture, så får jeg flip. Hvor mange optagelsesprogrammer har du? Game capture, det er noget inde i OBS. Nå. Det vidste jeg godt. Window capture. Refresh. Global offensive. Predator's Dream. Ja, så vil jeg gerne have den. Så jeg gør lidt. Edit scene. Tak. Fuck, hvor er det godt. Endelig gider den. Yes! Jeg stopper med at optage om 4 minutter. Den optager. Nu lægger du bare helt væk. Jesus! Så ja, du kan kun optage med mig i 4 minutter. What the fuck, min... Og du har prøvet i præcis 14 minutter. Jeg kan virkelig... What the f... Hvorfor havde OBS mig? På min recording så lægger alting bare, når jeg kigger over til venstre, fordi jeg har min anden monitor, ikke? Ja. Jeg kigger over til venstre, så lægger alt fuldstændig. Jeg kan slet ikke se noget på min anden skærm. Nej, hvad sker der for det her lortespil? Jeg tror, der er en, der hacker. På grund af, at jeg skød en med en AWP. Han døde ikke. Det er ikke at hacke. Ja, men en AWP one-shotter jo. Nej, ikke altid.
Optager du det på din monitor? Og det er på min anden monitor, jeg optager. Ja, jeg optager på min eneste monitor. Vil det her hjælpe? Ved du, hvad man bare skulle gøre for at få masser af point? Bare skyde sine fjender én gang. På grund af, så er det den anden, der skyder. Så er der en anden, der skyder en. Man skal jo bare skyde dem én gang, så. Med en håndpistol. Okay, det gør jeg ikke. Ej, har du fået 5-4 kills som sådan? Jamen, det er ikke en kvinde, der sidder og kigger på det. Minutter. Ikke altid, faktisk. Jeg fik headshots med håndpistolerne. Wow. Spawn noobs. Ja, synes du ikke? Jo, Men jeg dræbte egentlig. Det er en store lækker. Ja, jeg ved det godt, men jeg tror ikke, det gør noget. Jeg tror, det bliver bedre, når jeg får det ud af OBS, og så jeg gemmer filmen. Det forstår han ikke. Hvornår forstår folk, at man ikke skal lege med COR Gaming? Hvad? Her, siger du. Man leger ikke med folk. Man dræber folk. Jeg skal spille i 0 minutter. Og ham her er død. Sådan der. Men YouTube. Vi må nok hellere sige farvel.